Hej og velkommen til min introduktion af Microsoft OneNote. Microsoft OneNote er et notatprogram, som Microsoft har spillet ud sammen med udgivelsen af Office 2007. Og det er smadret smart. Det er der mange grunde til. Blandt andet så kan man i OneNote skrive notater lige hvor man har lyst til. Hvis I ser de her firkanter, så er det alle de steder man kan sætte ind. Så jeg kan skrive en lille bid her og lidt her. Man kan indsætte datoer til de notater man skriver, eller man kan indsætte datoer for sig selv. Hvis man har lyst, så kan man se nøjagtigt hvornår man har skrevet det man har skrevet. Man kan indsætte billeder, ting fra Outlook og forskellige tags. Hvis det nu for eksempel er vigtigt, så kan man skrive det. Det er til gengæld ikke det eneste, det her program kan. Hvis vi går herover, så ser jeg, at jeg har lavet en side og en underside. Siden introduktion og undersiden billeder og filer. Det er nemlig så smart i Microsoft OneNote, at man kan trække filer over. Hvis vi tager her et PowerPoint, en film, et Word-dokument og et PDF-dokument. Så trækker vi dem tilbage herover. Så skal den lige tænke. Og så ligger de der. Det er ikke af filerne, det er filerne, der ligger der. Så det vil sige, at man kan dobbeltklikke på dem her. Og så åbner de. Så behøver man altså ikke at have sine filer liggende i mapper på mapper med mapper med mapper med filer. Man kan bare have dem alle sammen i sin Microsoft OneNote. Hvis man hellere vil have dem liggende i mapper, så kan man bare trække. Så skal man lige trække en til at starte med. Så siger den insert a link to the original file. Og så kommer der et link op med lige nøjagtigt det, man har valgt. Man kan selvfølgelig fjerne filerne på samme måde. Således. Hvis man nu kun vil have en del af det, nu har jeg den her pdf, som jeg også åbnede før, så kan man gå ind i det, der hedder screen clipping. Det har jeg lavet en underside med her, og det foregår på den her måde. Vi har den her, som vi har været inde i, så vil vi gerne lige udtage noget af den, så trykker vi klip, og så markerer man bare, nu vil vi tage det der, så sætter den automatisk det ind, og man kan så pille ved det, gøre det større og mindre, eller skrive et lille notat til. Sådan. Man kan også, hvis man har en mappe, som man gerne lige vil tage et billede af og vise folk, hvad man har liggende, gør man bare på samme måde. Og så kommer den ind og kan flyttes rundt på og skrives notat til. Og der er datostempel på. Meget smart. Meget smart. Meget tidsbesparende. Hvis vi så går ind i figurer, og jeg har lavet en underside her, der hedder figurer. Der kan man lave en masse figurer. Det vi nok typisk kommer til at bruge, det er den her. Bum, så har vi et koordinatsystem. Hvis man har lidt tid til det, så kan man gøre lidt mere ud af det. Nu har jeg snydt lidt i forvejen. Man kan også indsætte alle mulige andre figurer af forskellige art. Og det er bare hurtigt, effektivt og nemt. Hvis vi går tilbage til introduktionen, så kan vi se, at nu har vi alle de her notater. Vi kan da prøve lige at skrive her. Notat. Fordi det der er en gene i Word, det er hvis man laver alle sine notater i forskellige filer, og når eksamensdag så kommer, så skal man til at lede i alle sammen efter den her ene passage. Her der siger vi search this notebook og notat og søg. Så viser den, at der er ordet notat forekommer i 2 sider, og vi kan lige trykke der, så skriver den hvilken sammenhæng det kommer i. Hvis I så kigger her, så kan I se, at der står all notebooks. Og det er fordi, man kan lave flere notesbøger
med sider og sektioner og undersider. Herude har vi min Prinds prøveklud notesbog, som er den her, jeg har brugt til introduktionen. Vi har min OCN-mappe, min dataanalyse notesbog og min erhvervsøkonomi notesbog. Hvis vi lige kigger på, hvordan det fungerer i praksis, så har vi her lidt noter til introduktionen, opgaver, tavleopgaverne fra introduktionen, lidt om lektion 1, hvad jeg lavede før, hvad vi lavede under, alle de opgaver, vi lavede til lektion 1, og lidt om lektion 2. Hvis vi går tilbage til Prinds prøveklud her, så ser vi, at man kan bruge alle, hvis vi kigger heroppe, alle de normale Word-funktioner med zoom og fed skrift, kursiv osv. Det er alt sammen lige til at benytte i det her. Så er det meget, meget enkelt at lave en side, hvis vi nu skal have en om lektion 634 og en om lektion 635. Og så kan man simpelthen bare sætte ind. Man kan blive ved med at opdatere. Hvis man alligevel synes, det bliver for rodet herude, så starter man bare en ny sektion, som I kan se, jeg for eksempel har gjort her. Jeg har første semester, og så kommer andet semester på, og så videre, og så videre. Man kan opdatere det her i det uendelige. Det her program kan mange andre smarte ting, end dem jeg her har vist. Men den bedste måde at finde ud af, hvad den kan, det er at sætte sig ned og prøve at bruge det. Og jeg kan i hvert fald varmt anbefale det. Tak for jeres opmærksomhed.